Jeg har lavet en video til jer, og der kan I se, hvordan man syr en mini-klods. God fornøjelse. Når du skal tråde nålen, skal du starte med at gøre tråden helt flad. Tråden består af 5 hørtråde, som er puttet voks på, og det gør, at det kan godt være lidt svært at træde den. Men gør tråden helt flad, helt flad, og der skal være en nål i begge ender af tråden. Du skal starte med at sy klappen på. Du lægger klappen hen over de huller, der er, og starter enten fra højre eller venstre side, det er op til dig. Du stikker igennem det første hul hele vejen ned igennem arbejdet, og trækker tråden, så at den er lige lang. Dernæst tager du fra ovenaf ned i hul nummer 2. Nu er du på bagsiden af arbejdet. Den bagerste tråd lægger du foran og går tilbage i det samme hul, du lige er kommet igennem. Og så trækker du i hver sin tråd, så du strammer arbejdet pænt op. Sådan fortsætter du helt frem til, at der ikke er flere huller. Husk at stramme tråden godt op, så arbejdet bliver pænt og ligger lige. Nu skal du til at hæfte ende, og det gør du ved at sy 1-2 sting tilbage i det, du allerede har syet. Når du har syet de 1-2 sting, fører du nålen ind imellem klappen og tasken. Så fører du nålen igen tilbage, så at tråden kommer til at ligge bag ved klappen. Og når du har den bagved, kan du klippe den cirka 1 centimeter fra kanten. Så tager du snippen af tråden og propper ned i syningen. Det samme gør du på bagsiden. Nu skal tasken syes sammen. Først træder du en tråd mere. Så folder du tasken sammen, så at du har for- og bagstykke og klappen. Du starter med, at forstykket ligger over bagstykket, og så klappen til sidst. Stik ind igennem alle 3 lag fra forsiden af.
Træk tråden igennem, så der er lige meget tråd på hver side. Da det er en begyndelse, starter du forfra igen, igennem alle 3 lag. Nu har du begge tråde på bagsiden. Den nederste tråd skal nu tilbage i det hul, du lige er kommet ned af. Det vil sige, at det kommer til at ligge dobbelt. Du kommer ind bagfra, først flappen, så bagsiden og så forsiden. Når du har tråden på hver side, trækker du godt til, så tråden bliver strammet, og at stinget bliver stramt og ligger rigtig pænt. Du fortsætter sådan hele vejen op til kanten. Det er meget vigtigt, at du sørger for, at når der er en tråd ud til hver side, og træk godt fra hver side af, så du er sikker på, at tasken er helt samlet. Når du når op til toppen, skal du have tråden op over kanten fra begge sider. På den måde får du en pæn afslutning. Sørg for, at trådene ligger pænt ved siden af hinanden. Og træk godt til, så at tasken lukker sig. Det næste sting syr du ud imellem de 2 skinsider. Og så syr du den tilbage igen mellem skinsiderne, så den ender inde på bagsiden. Og det samme gør du med bagsiden, ud mellem siderne og tilbage på bagsiden. Og derefter klipper du tråden af cirka 1 centimeter. Og nu kan du så klippe. Det sidste du skal nu, det er at sætte geværknappen i. Det er meget simpelt. Du putter den nederste del ind i hullet fra indersiden, og så skruer du den store dut på. Og så sidder den der. Den første gang du trykker den ned over hullet, er den nok lidt stram, men det skal nok give sig. Hvis du har købt den lyse task, det vil sige uden farve, skal du smøre tasken ind i læderfedt. Det er dejligt hyggeligt arbejde. Bare brug fingrene og masser det godt ind på forsiden af tasken. Ikke på indersiden. Lad det ligge en time eller natten over, og derefter tager du et gammelt hovedpudebetræk eller lignende og polerer efter. Nu er din clutch færdig og klar til brug.